Hej YouTube, det er Flag igen. I dag har jeg fået mail igen. Det er fra Coolshoppen, og det er ikke 120 packs, men jeg er rimelig sikker på, at det kun er en pack, for jeg fik en besked her i morges om, at jeg har fået den ene pack. Så ingen store forhåbninger, men hvad hvis man nu fik et GX eller et eller andet lignende. Så lad os prøve at hoppe straight into the packs. Så tilbage igen. Jeg fik så kun en pack, som jeg havde regnet med. Men det er også det, de skrev, at du sendte til mig, så det er godt. Jeg fik heldigvis den med Ninetales, for det er min yndlings fra nyserie. Så lad os prøve ind i den. Jeg regner med at vise jer bagefter, når jeg lige åbner den her pakke, nogle EX og Breaks kort, jeg har også liggende. Som I kunne eventuelt måske købe eller bytte til. Jeg mangler stadigvæk en del fra Sun and Moon Base og stadig nogen fra Guardians Rising. Men se hvad jeg får her. Beldum, Vulpix, Slowpoke, Machop, Helioptile, Energy, Aether Paradise Conversation Area. Fucking langt navn. Tentacruel, Mallow, Machamp Reverse Holo, og Probopass. Damn. Nå, det kostede 10 kroner, og pakken er lavet 10 kroner værd. Det er meget fint. Så vil jeg se, om jeg kan finde mine EX og Break Cards, som jeg har selv. Det er så ikke den. Never mind. Det er min flotte mappe. Lad os se. Der er ikke noget på første side. Jeg har lige prøvet at sortere lidt i den, men stadig i gang. Nu lige ser på første. Der har vi en Shaman EX. Nu er det ikke lige det bedste billede. Det er fordi, jeg tager lidt sent her om natten klokken. Ja, den er sådan 12 nu. Funrest Full Art. Gallade EX Full Art. Mewtwo med Shattershot. Mewtwo Photon Wave, så er der en Archie's Ace in the Hole, Dragonite EX, Kyurem EX, Zapdos EX, Alakazam EX, en Giratina EX, en Volcanion, og en Diancie, og en Mega Blast også. Så her side har jeg nogle breaks. Jeg ved slet ikke, om folk går op i breaks, men jeg gør ikke, men måske nogen. Men jeg har to Carbinks i hvert fald her. Og så har jeg en Machamp. Og en Hydreigon 2. Og en Rotsang. Og en Omastar. Så har jeg en Umbreon EX. Og så en Raichu Break. Så har jeg Machamp Full Art EX. Og så har jeg Espeon EX og Palkia, Magearna EX Full Art, Greninja EX, Turkish, Steelix, Audino og Mega Gallade. Tror jeg, det er noget næste. Nej, det bliver en anden dag. Men hvis I nu finder noget, I gerne vil have, så kontakt mig. Og så håber jeg, alle sammen har en god lørdag, og vi ses derude, ikke?